Hvad så sammen, og velkommen til endnu en video. I dag, venner, så er det simpelthen rewards-tid igen. Vi kører selvfølgelig ind på begge konsoller, vi starter ind på Xbox-accounten. Og som I nok mange af jer ved, så er det simpelthen Messi, der er på Team of the Week. For første gang en af de der virkelig, virkelig top tiers, som er på Team of the Week. Og derfor skal vi selvfølgelig gå efter at få fat i ham. Så det håber vi selvfølgelig, vi går først ind i Division Rivals. Vi vælger packs selvfølgelig, det er vi nødt til. Det satser vi på. Og hvad får vi ellers? Vi får rang 3. Det er fint nok, det er fint nok med rang 3 inde på Xbox-accounten. Vi får en megapakke og en megapakke med sjældne spillere. Og så Food Champions. Og ja, nu begynder i hvert fald at få nogle coins, tænker jeg, hvor vi begynder at kunne få et hold, hvor jeg tænker... Vi var virkelig tæt på Elite 1 den her gang, og det tænker jeg sikkert, at det skal vi gå efter den her gang. For vi får i hvert fald 100k nu, en 100k-pakke og en premium. Eller en Team of the Week pakke selvfølgelig, så, og vi har ja, allerede sådan 350k eller sådan noget, vi kan opgradere for, fordi jeg har købt Ashley Cole for sjov, som jeg selvfølgelig kan sælge igen og bruge til noget ordentligt på holdet. Men en rød player pick, en Messi, kunne være rigtig rart, jeg tvivler på det, men det kunne være rigtig, rigtig rart. Jeg vil faktisk hellere have Messi på den her account end på den anden, fordi jeg, hvis jeg er helt ærlig, så ved jeg ikke, om jeg vil bruge Messi på min main account, men jeg vil rigtig gerne bruge ham på den her account. Så det skal være nu, vil vi gerne have Messi i rød i hvert fald. Vi vil selvfølgelig altid gerne tage ham i en Team of the Week pakke. Hvis det er rød, så kunne det være fedest her, hvis vi tager den også på den anden account selvfølgelig. Vi prøver den første her og ser, det er ikke Messi i den første her, men der er en Fabianski, som jeg tænker, vi tager 84 rated. Tager den højst rated selvfølgelig. Ja, vi begynder i hvert fald, jeg tænker også, at den account, der kommer i hvert fald til at blive lavet nogle iconespecere, når de kommer ud på et eller andet tidspunkt, men derfor er det godt at have en masse røde, kan vi selvfølgelig godt regne ud. Det næste her, og ingen Messi heller, en Fabianski igen. Jeg tænker bare, vi tager ham her. Han er nok bedre at linke, hvis man skulle et eller andet med kemi. Så en tyske liga. Så den sidste her. Det er den i midten her. Det var faktisk her, den der i midten, hvor jeg fik Neymar helt tilbage for snart et år siden. Tvivler på det, men vi er nødt til at tro på det. Så vi laver en lille nose. En lille nose. Og det er simpelthen Llorente. Okay, vi tager en Marcos Llorente. Det kunne faktisk godt overvejes at bruge ham. En Marcos Llorente. Decent kort. Han koster sådan noget 200k. Så hvorfor måske ikke begynde at bruge ham? Er han CF? Hold da fast i kajebukserne, altså. Okay, ham tager vi i hvert fald. Marcos Llorente, decent kort, og det skal vi i hvert fald lige finde ud af, hvad vi kan lave med ham, fordi 200k, det må da være et decent kort. Man kan ikke lige trykke på ham, åbenbart. Okay. Vi gemmer det. Decent. Vi tager det da, vi tager det. Ingen Messi. Havde vi nok heller ikke lige regnet med, men vi er tilfredse. Så kan vi se, hvad vi kan få hivet op af hatten med det hold. Så er der nogle packs, lidt packs. Der er jo selvfølgelig både Europa League og Champions League kort, som man kan få. Det ville være sindssygt, at vi fik nogle af dem. Jeg synes, mange af dem går for helt fuldstændig vanvittige priser. Men ja, lad os nu se. Det skal i hvert fald bare være en walkout i den første, før vi overhovedet kan tro på noget af det, som det ikke er der. Så det er jo selvfølgelig bare måske en lille board. Det er en lille board. En varan. Åh, en lille. Puh, jeg troede lige, det var varan. Ja, det var lidt akavet, det der. Det var lidt akavet. Jeg har fuldstændig glemt Umtiti. Han findes. Der ser jeg dum ud. Der gemmer vi det hele. Det skal vi ikke se på mere. Der var jeg lige været glad minister, og så blev jeg ked af det minister igen. Ja, den var ikke god. Den var ikke god. Hurtigt videre. Det snakker vi ikke mere om. Okay, nu forventer jeg altid det værste. Nu forventer det et board i hvert fald. Ja, det er ikke Messi. Ikke sted. Det er simpelthen Higuin. Den kan jeg da. Higuin. Også 83 rated. Oscar Özil og ja. Hamdallah. Vi gemmer det. En dublet op med ham. Nu kommer vi til 100. Det var vores Division Rivals, men man kan sige. For hvis vi ikke har spillet den eneste Division Rivals, så går det nok. Jeg tænker, vores 100k pakke her, der må altså godt lige komme en lille board. Eller en lille walkout. Også en board i hvert fald. Det kan man sige. Det kan altid hjælpe. Men det kunne jo være rart. Det er i hvert fald en rare. Det er måske et board. Det er en form, kan jeg se. Men det er ikke engang walker en form. Så det er Alsoma-manden. Ja, den er GG. Fordi så ved i hvert fald, at der ikke er nogen form. Der kan stadig være en hvordan, tænker jeg. Umiddelbart. Det er også nogle titi. Men lad os se, hvad det er. Det er en Zapata og Zaha. Zaha kan måske godt gå for en lille smule. Ja, meget lidt. Okay. Ja, det er ikke specielt godt. Vi får da ikke noget godt der heller. Det kunne godt have været Joe Gomez. Det kom jeg lige i tanke om, for jeg har meget holdt. Men det var der ikke. Den her Team of the Week pakke, og det skal være en lille Messi, der kommer frem. Bare en walkout, så vi kan få lidt spænding i hvert fald. Whoops. Så lad os se, hvad det bliver til. Kom så, Yale. Den ene chance her. Hvis vi giver mig noget rigtig godt, så skal jeg nok love for lige lidt. Hvis vi giver mig noget dårligt, så kan jeg ikke love mig. Det er en walkout. En tysker. Det er Kruse. Ah, GG.
Men noget lige at tænke, walkout! Men Kruse, ja okay, okay. Den er ikke så god. Jeg tænker ligesom, Marcus Llorente kan selvfølgelig være der. Men Lozano kan ikke være der. Konaté kan være der. Jeg kan ikke helt huske, hvad det kan være. Jeg kan ikke huske, hvad rating det er. Vi går videre. Jeg tvivler på, at der er nogen af dem anyway. Så det... Vi fik en Kruse. Og det fik vi skrællet med. Altså, come on. 10k. Han går vel op på 10k. Så vi blev ikke stinkende rige på Xbox. Jeg troede lige, vi havde en lille livline i den link lidt der. Men vi fik Marcus Llorente. Og den skal vi så se, om vi kan udnytte til holdet og få brugt ham, fordi jeg tænker, at det vil være dumt alt andet i hvert fald. Men jeg tænker, at vi hopper ind på PlayStation-accounten, hvor vi har Elite 1 Rewards. Så er vi simpelthen inde på PlayStation-accounten, og både, der er blevet grindet på den her account, kan jeg fortælle, det er både Elite 1 Rewards, men også rank 1 i Division 1 Rivals, og vi tager selvfølgelig den her. Det skulle gerne være en megapakke, og vi får rank 1, ja. Og så skulle det gerne være en megapakke og en 125k pakke. Det er det nemlig, en ultimativ pakke. Så nu ser vi, at grinden har været worth. Foot Champions også. Vi fik 27-3 og 27-2, og til at være den sidste kamp. Rimelig dumt faktisk. Virkelig dumt. Men det er der ikke noget at være nu. Det må vi forbedre til næste weekend. Elite 1 Rewards. Vi har holdt consistent Elite 1 hver eneste weekend på PlayStation, hvilket er super nice. Så lad os se, hvad vi kan få i de røde player picks her. Ja, yeah, der kunne det være faktisk en Lozano måske. Okay. Castells, hvad er Castells? Jeg ved ikke, hvad man siger snart præcis. Men vi tager i hvert fald ham her. Højst rated. 85. Fint til SPC, når der kommer Ejken SPC og så videre. Den næste her. En Lozano måske. Ingen Lozano. Ikke i dag. Vi tager bare ham her. Okay, så er det den sidste igen. Det laver et lille tryk. Og det blev til... Skraldemænd. Ingen gang Lozano lavede noget, der kunne bruges overhovedet. Og i nye player picks, de blev altså ikke ændret, selvom de skiftede plads. Vi tager ham her. Og ja, vi gemmer dem, der er ikke så meget at gøre. Ikke de bedste player picks, vi har fået selvfølgelig sidste gang. Det er, som I så i min Champions League video. Så lad os se. Vi starter med megapakke. Det er altså Luna, den allerdårligste by far af en megapakke. Puha. Lad os se, kom så EA. Please. Vær søde minister. Det bliver til ingen walkout i hvert fald. Men et lille board måske. Det bliver det. Det er et lille board. En CM, en Neves. Er det en Juan Martin? Juan Martinius selvfølgelig. Jeg skulle sige Neves er vist 82 rated, hvis jeg kan helt skøre på den. I hvert fald 83 rated board. Det er jo fint nok. Det kan man da altid tage med. Ja, ikke noget at råbe på Rafa i hvert fald. Men vi gemmer det alligevel. Og sender det her væk. Så går vi ind til 100k pakken. 100 eller 200k pakker selvfølgelig, og vi tager nummer 2 af dem, kan jeg mærke. Den tager vi først. Kom så, yay, please, lige vær søde minister. For en gang skyld. Ah, yay. Det er heller ikke et board, eller det tror jeg ikke, nej. Ikke engang et board. Den er altså dårlig. 82 rated i 100k pakke. Det er jo helt vildt, ikke? Vi skal videre, hurtigt videre til den næste, fordi det er Det var, den ramte hårdt, den der. Den ramte rigtig, rigtig hårdt. Heller ikke en walkout, nej. Heller ikke en walkout, men det er da et board for en gang skyld. CB, er det Godin eller hvad? Det er en Godin, så vidt jeg ved. Men det er en 85 rated. Jeg kan alligevel skulle sige, at han har faldet meget de sidste år. Men 85 heller ikke helt fremragende, men der er en 125 pakke, der måske kan redde det. Men det er godt nok ikke fint. Det er, Benjetter! Benjetter er fint! 30k for Benjetter og Pope. Kom nu, Pope. Eller altså, jamen Benjetter og en Adama. Adama. Lunt. Et par k der er også meget lidt, egentlig. Men ellers så er det ikke sindssygt. Så går vi ind til den 125k pakke her, som jeg har grindet sindssygt mange kampe for at få. Så det er sindssygt meget. Bare for den ene pakke, så skal jeg altså også bare give lidt i en lille bitte smule. Ellers begynder jeg at tage coins, og det er jo nederen. Det gør jeg. Jeg begynder at tage coins. Ej, hvad er det ring, man? Ej, hvor er det dårligt i EA. Er det lidt en 83 rated 125 pakke? Jamen, vi bliver skammet. Der er i hvert fald ikke meget motivation til at fortsætte. De gemmer 13 duplicates. Whoop. Ingen Champions League kort, ingen Europa League kort. Ikke noget at råbe hurra for. Og I sidder nok og tænker, hvor var de andre to Team of the Week packs? Jeg gemte jo nogle fra sidste uge, og dem åbnede jeg over i studiet i Superligaen i går. Dem åbnede jeg altså på fra mobilen af, som I kan se her. Og som I nok kan se, så var det ikke noget at råbe hurra for heller. Jeg har ikke solgt dem nu, de er stadig i klubben derovre, men det var 6 spillere, som nok går for omkring Kviksal i hvert fald. Så
Jeg skulle ikke undre mig, at det bliver noget af det samme den her gang i hvert fald. Men vi giver det et skud, der er ikke så meget andet for at gøre. Så lad os trykke og se den første. En lille walkout kunne da være sjov. Men det er det faktisk. Huha. Men vi ved jo udmærket godt, at det ikke er... Okay, England. Angriber det Watkins. Vi får Watkins. Han går alligevel for en 60k, så det kan man arbejde med. En lille Watkins. En lille piece. Vi tager Watkins. 60k allerede der. Det kan vi bruge til noget. Det er det bedste, vi har fået i dag, kan man sige, by far. Så Watkins. Ja, det er okay. Marcus Jordan, det vil også redde rigtig meget. Sola igen. Vi gemmer det. Ikke noget fremragende ellers. Så, den sidste forsøg for at få en lille Messi. Jeg vil i hvert fald bare gerne have en walkout, så vi kan tjene lidt på det. Bare en lille walkout, og det er det faktisk. Huha, heldigt kartoffel. Kom nu! Belgien, det kan stilles. Ja, 85 rated, men vi ved jo med at gøre det, at de andre er sådan noget 81, eller under 80 rated. Vi tager en walkout igen, det var dejligt med lidt spænding. Ja, vi går videre. Ingen Bruno Fernandes eller noget. It is what it is. Skrald. Hvad vi får hivet ud af alt det her i dag, det er jeg ikke helt sikker på. Om vi kan få opgraderet til en Ronaldo på hold eller noget af den stil, det er jeg også meget i tvivl om. I hvert fald, så vil jeg gerne sige tusind mange gange tak, fordi I har set med. Der er VL for i morgen igen selvfølgelig. Og så skal vi selvfølgelig ind og se, om vi kan få et godt resultat. Og måske få nogle top 200 pakker eller noget af den stil, fordi EA er i hvert fald ikke gavmildt i Elite 1 Rewards. Det har de ikke været ved også i år, må man sige. I hvert fald, så vil jeg bare gerne sige tusind mange tak, fordi I husker at smide videoen en like, hvis I gerne vil se flere rewards videoer i fremtiden, og skriv ned i kommentaren, hvad fik I selv i weekendliga, og hvad har I fået ud af de packs. Ellers så tror jeg ikke, jeg har meget mere, for at gerne huske at subscribe til kanalen, hvis I ser mere til mig i fremtiden. Så tror jeg ikke, jeg har mere for den gang, og så ses vi ellers ved. Okay.